Aftensmad hos familien Zornik. Lisbeth er mor til 5, foredragsholder og rådgiver i IT-branchen. Men sådan har det ikke altid været. I Lisbeths barndom var der sjældent råd til mad. Og de få penge, der var, brugte forældrene på alkohol og tobak. Det er hårdt at vokse op i fattigdom, fordi at, man kører altså med på anden klasse, når man ikke har det samme som de andre. Og man er bagud på point fra starten af. Og Lisbeth havde svært ved at finde legekammerater. Jeg følte mig slet ikke som en del af inderkredsen overhovedet. Jeg var sådan en, jeg tror sådan et stille barn, der cirklede rundt i yderkanten der og holdt lav profil. Da Lisbeth var 12 år gammel, havde hun gået på 5 forskellige skoler. Mens alting flød i hjemmet, blev Lisbeths geografilærer Holst vendepunktet i hendes liv. Holst boede i huset ved siden af og inviterede Lisbeth indenfor. Jeg lærte en anden verden at kende. Når jeg kom på besøg hos dem, så var det et hjem med bøger fra gulv til loft, og de drak te med citron i og spiste brieost og andre mærkværdigheder, som jeg aldrig nogensinde i mit liv havde set. Og det at få lov at være deltager i det liv i små glimt, gav mig en lyst til, og det gav mig et billede af, hvordan man også kunne leve. Holst hjalp Lisbeth videre. Hun kom i gymnasiet og blev uddannet på universitetet som cand.polit. I dag er hun bevidst om, hvor vigtigt det er at hjælpe andre. Jeg kan simpelthen ikke lade være at blande mig. Det ligger dybt i mig. Lidt hjælp er langt bedre end ingenting. Og også hendes børn har det bedre, end hun selv havde det engang. Og så var hun på Samsø. Ja. Så... Var det i sommerferien? Ja, det var sommerferien. Ikke? De får 4 forskellige slags morgenmad, de får 4 forskellige slags madpakker, og alle de ting, som jeg i virkeligheden gik og drømte om, og savnede, da jeg var barn, det overøser jeg så mine børn med. Så er sådan et blærebillede her af mine børn, hvor man virkelig kan se, at mønstret er brudt.